Ja, så skal der selvfølgelig vaskes fingre, inden vi bager. Man tager en stykke sæbe, skulle jeg til at sige. Man tager en lille smule sæbe. Og så ringene, det ligger jo der. Er taget af selvfølgelig. Det skal man også, når man bager i øvrigt. Husk tommelfingrene og imellem fingrene. Og indeni her. Tommelfingrene. Og selvfølgelig fingerspidserne hernede. Rigtig vigtigt. Og håndledene. Så tager dem til vandet igen. Og skyller fingrene rigtig godt. Og vasker lige ringene. Og indeni. Og så lægger vi jo selvfølgelig ringene til side, indtil vi er blevet færdige med at bage. Her er opskriften. Jeg har brugt næsten 2 kg mel. Og den her gang undlod jeg så citronen, simpelthen fordi jeg havde glemt at købe den. Men den gør altså noget for de boller der, når der kommer en citron i. Hej guys, jeg har simpelthen bestemt mig for at vise jer opskriften på mine diabetesboller, som at der er rigtig mange, der har efterspurgt. Og så her starter jeg så. Du skal bruge 100 g havregryn. De er her. Og de bliver vejet op på sådan en her. Det gør jeg nu. Måske jeg lige skulle tænde for vægten først. Det gør jeg. Ja, 0 står der, så super. Nu bruger jeg 100 gram. Det var så 7 gram for meget. Margarine tilsættes. Ding, ding. Og lige nu, der er jeg i gang med at koge noget vand. Der skal nu 1 liter vand ned i havregryns margarine blandingen. 1 liter kogt vand hældes i. Sådan der. Og der skal der simpelthen stå og søbe. Hvis I hører en masse larm, så er det altså min kat, der går helt amok. Han er fuldstændig op at svinge. Han mangler også at bevæge sig. Nå, men det her margarine skal jo smelte sammen med havregrynen, og havregrynen skal jo blive rigtig godt blød. Jeg skal nok filme løbende, så I kan se, hvordan det ser ud. Altså, Dexter skal ned på altanen snart. Hvor er Dexter? Jeg kan da lige sige også, at de her diabetesboller, det er nogle, jeg har lavet i mange år til min søster, som havde sukkersyge, som jeg kan også kalde dem for sukkersygeboller. Men det var nogen, som vi fandt en opskrift på, og så er vi ellers gået amok med dem, fordi der er faktisk ikke særlig meget i andet end fedt for at holde på dejen. Og så... Dexter for helvede! ja, som sagt, fedt for at holde på dejen. Og så kommer der noget citron i her. Og der kommer selvfølgelig også gær, som bliver blødt op i noget vand. Men det får I at se om lidt. Som I kan se, så er havregrynene faktisk ved at blive rigtig godt bløde. Og når jeg mærker her på siden, så har det allerede... Temperaturen er allerede blevet lavere, kan jeg mærke her. Men vi mangler lige lidt. Ja guys, så jeg ved ikke om I kan se det, men havregrynen er blevet sådan meget plader. De er i hvert fald ikke stive mere, så meget kan jeg sige. Og nu skal vi have fat på et deciliter mål og en skål til at putte det op i. Og vi starter med at tænde for vandet. Så vi skal nemlig bruge 2 deciliter lunken vand, for at gæren bliver blødt op. Så vi starter lige med 1 deciliter vand og 2 deciliter vand. Sådan der. Så smutter vi gæren ned i. Ja.
Jeg har puttet en knivspids salt i og en skefuld sukker. Altså en teskefuld selvfølgelig. Og nu bliver det blandet godt rundt i det lunkne vand. Og I kan se, hvor hurtigt det smelter. Og man skal selvfølgelig være sikker på, at alt er smeltet, så man kan godt lige se, løfte skeen og lige tjekke, om det rent faktisk er smeltet. Så op i blandingen. Og så skal jeg lige finde melet, som vi skal bruge. Så er gærblandingen hældt i, og der skal røres godt rundt med den her træspatel her. Træske hedder det jo. For at være helt ærlig, jeg kan ikke huske, hvor meget mel der skal i, men jeg plejer altid at have sådan en 2 kilos her, som jeg lige som jeg hælder i lidt af gangen. Og det vil jeg gøre nu. Sådan. Nu har jeg hældt lidt i. Jeg tror, det er 1 kilo, som sagt, jeg bruger. Og så lukker jeg for rørmaskinen. Jeg skal altså lige sige, at den her Kenwood rørmaskine, det er et stykke maskineværk, som jeg har arvet af min søde mor. Og det er en rigtig gammel sag, så den larmer frygtelig meget. Og det beklager jeg. Og nu er det altså kun på lav. Men nu er det advaret, ikke? Hvis ikke I har en rørmaskine, guys, så betyder det ikke noget. Så skal I jo bare bruge ekstra mange murer. Og så får I da også motion i overarmen. Jeg skruer lige lidt op. Lidt mel på gulvet, skulle jeg til at sige, og det gjorde jeg så. Jeg har lagt noget mel på bordet, og klumpen her, den deler jeg i 2. Sådan. Og så er det ellers lige at give den en ordentlig omgang, selvom den er fået i rørmaskinen og er blevet banket igennem. Så er det meget godt lige at have fingrene imellem her. Og så, nu ældrer jeg lige lidt mere om lidt, men ellers så ruller I den simpelthen ud til sådan en lang pølse her, som I sikkert har set mig gøre nede i caféen. Rulle ud. Og gør den gerne så lang som muligt. Det gør jo ikke noget. Jo længere den bliver, jo bedre. Og lad være med at gå så meget op i, om den er tyndere nede i den ene ende, eller tykkere nede i den anden. Altså, hvis den er blevet lidt tykkere nede i den anden ende, så gør man jo bare bollen lidt mindre. Og så er det ellers bare at skære. Men nu vil jeg ælte noget mere, og så vil jeg lave mine boller. Så er bollerne formet, lagt på pladerne. Bemærk, at nogle af bollerne de simpelthen bare er skåret og lagt op, ligesom dem her, jeg filmer nu. Så der ligner sådan nogle firkanter med en kant. Det er, hvis jeg har haft rigtig travlt, så har jeg lavet
så har jeg bare skåret og knaldet dem op på pladen. De kan bruges både til fødselsdag og som madboller, netop fordi der er stort set ingen sukker i. Og så har jeg formet dem på alle mulige mærkelige måder på forskellige tidspunkter. Og så nogle gange til fødselsdag, så er jeg delt halvt om halvt, så søster kunne få uden sukker. Og resten har jeg for eksempel puttet perlesukker på, eller kanelsukker, eller glasur, eller hvad man nu vil. Så nu skal de bare have en halv times tid, vil jeg tro. Og så skal de ind i ovnen på 200 grader i 10-12 minutter. Nu står de her og hævet så fint, og imens der er blevet hævet, så er jeg selvfølgelig ryddet op. Sådan så, at jeg ikke skal tænke på det, når bollerne er færdige. Og så ved jeg også, at mor og far bliver glade jo, når I rydder op. Så nu har jeg pisket et æg. Jeg bruger også nogle gange mel, eller skrøvet mælk. Hold det da helt op. Jeg bruger også nogle gange mælk at putte ovenpå. Men nogle gange så bruger jeg også æg. Og i dag har jeg simpelthen bestemt mig for, at det skal være æg, der skal pynses på. Ovnen er tændt på 200 grader. Som sagt, 10-12 minutter. Hold øje med dem. Og så om lidt vil jeg fortsætte med at pensle. Og så vil jeg bare ønske jer en super god dag. Og håber, at I får nyt det gode vejr til trods for de kedelige omstændigheder.